De anklages for at modtage støtte fra udlandet, hvilket jo Det gør de vel. er tydeligt. Det er jo rigtigt nok. Det skriver Ritzau. Det mødte kritik fra Verdensnaturfondens russiske arbejdsgruppe, som ifølge Reuters kaldte det for ubegrundet og meddele, at de vil forsøge at få det omstødt ved domstolene i Rusland. Held og lykke. Og vi ønsker jer bon chance. Tag et nummer, fordi Greenpeace har fået samme behandling for mange år siden. Og en del politiske fanger, altså kugelure. Ja, Hild skal spare for de andre på vej ind i kasjotten. Uheldigt. Men ikke desto mindre, det er også det skide panda-logo. De føler sig komme provokerende til dem, så må de jo komme provokerende. Man skulle næsten tro, at der også var lidt pandaer helt over øst i Rusland, ikke? Jamen, det skal der nok være. Altså, fordi det er jo lige op af... grænser for helvede op til Kina, og det er jo kinesernes pandaer. Ja, det er på en eller anden måde. Det skal nok, men de er jo så fucking dogne pandaer. De overgår ikke at krydse grænsen. Du har russerne bare skudt dem. No problem. Ja. Jamen, det er det. Ja, men der må jo... Altså, kan du ikke huske dengang, vi så en hjort med hugtænder inde i Sibirien? Så sygt. Kabagan. Ja, det lignede altså, at Dracula havde fået en då. Det var helt vanvittigt. Her er et billede, hvor du står så lykkelig med en hjort med hugtænder. Jeg troede, jeg havde skudt et monster. Det var den, der hed Dracula-hjort. Ja, det kan jeg love dig for. Eller vampyrhjort, det var det, de kaldte den. Nej, hvor var den klam. Kan du huske, hvad de brugte den til? De skar nosserne af, og så var der et sekret i, man bruger i parfumeindustrien. Ja, det er rigtigt. Det var det, de solgte den til. Det var så sygt. Så er det klart, at de ikke gider at have Verdensnaturfonden ringende. De brugte ikke resten af dyret. De tog bare lige et nos-sekret, og så var de videre. Jeg tror, de tænkte, den ser rædselsfuld ud. Lad os komme af med den. Det var jo på den samme tur, hvor vores instruktør må tale med store bogstaver for at afholde dig for at skyde en bjørn på live-tv. Nå, jo, men der synes jeg faktisk, du er retfærdig, fordi jeg kom jo også med at kompromis, at vi kunne skyde den uden at filme det. Du vil bare gerne have... Og jeg vil bare gerne have et skin derhjemme. Så på den måde, du får ikke... Der er jo ikke noget skin uden skud. Nej. Verdensnaturfonden er sgu heller ikke velkommen her i studiet. Det kan du faktisk være sikker på. Ja, det var en voldsom tur. Og især måden, de ville fange bjørnen på, synes jeg var voldsom. Modbydeligt. De ville vække den fra dvale. Ja, de vidste, hvad for en hul den sov i, så sendte 10 hunde derind. Ja, tvinge den ud, og så stå klar i en 10-mands killzone, og så bare plukke den fra alle vinkler. Det er sådan, de går på jagt i Rusland. Du vil få et hullet tæp. Jeg vil ønske, jeg fandt på det her. Det vil blive sådan en bjørnesi. Der er så mange gode ting for Putin-programmerne, der ikke kom med i virkeligheden. Hele Tinkoff også. Det er så latterligt, vi ikke kan få den på DVD, så vi kunne lave fraklippene. Ja, extended. Du skulle bare sende alle 3 uger. Så sygt. Det er sådan en jernbjørn i Rusland. Og den der frosne vildsvin, der kom hjem. Det var så op ad bakke. Vi kan vel for fanden, Peter, ikke komme tættere på Putins hjemmebane end det her. Vi sidder ved den flod, han har stået bare mavet i. Der var den så givetvis ikke frosset over. Og så alligevel. Han har vel bare varmet den op med sit gode humør. Lad os gå ud. Lad os komme ud og skyde noget stort. Tror du får lov at skyde? Se. Very good. Du har skudt is. Jeg kan lige så godt nå at melde mig ud af WSB, inden det her program bliver sendt. Der ryger lige et stykke is mere. Okay. Ja. Lad mig skyde et eller andet. Var det en lille muskedotter? Ja, det var en rigtig muskedotter. Hvad skød du, Peter? Jeg skød lige et stykke af isen dernede. Mit øje er frosset fast. Ja, det kan jeg godt se. Skal jeg ånde dig ind i øjet? Jeg gider dig det. Tak. Det er sidste gang, jeg beder dig om det. Det ved jeg tror jeg ikke, du skal regne med. Det ved jeg ikke. Det er i dag, at vi tager de sidste skridt mod en fuldendt rejse gennem Putins land. Og hvor er bedre at slutte henne end Sibirien? Fordi vi skal på jagt i Sibiriens tundra, og det er ikke jagt efter hvad som helst. Og så alligevel, det er præcis, hvad det er. Det er jagt efter hvad som helst. Alle dyr, der rører sig, skyder vi efter. Vi har en rettidig afgang. 4 snescooter med trailer. Rifler. Godt med brændevin. Hjemmebrændt. Vi kommer afsted. Og så kører vi ellers bare igennem det smukkeste snelandskab. Vi siger farvel til lossen. Kører 100 meter. Så ved man, det her det bliver en episk dag. We found fresh tracks of this reindeer with the white reindeer. Let's go shoot it. So he suggests that we only concentrate on this kabarga animal today. I'm riding in a snow scooter with a Russian guy with gold teeth and 5 dogs. I would go through Helmand Valley in Afghanistan with this guy. I don't go through everything with this guy. Bare rulle op på klubben på snescooter med ham russeren der. Hans hånd, den er på størrelse med en tennisketcher. Og så de der 5 hunde.
it's good thing not to be very, very, very loud. Okay, so we have to be quiet. Not quite, but not Yeah, like don't shout. Yeah, singing the songs. Quiet as a ninja. Quiet as a kittemis. You see me. Now you don't. Kører det en times tid fra hytten, plus minus. OK sindssyg tur. Ja, der har jo ikke, hvis man kigger frem, kan man se, at der har ikke kørt nogen før os. Så vi er de første, der kører. En af vores russiske jæger fik øje på nogle spor, der tilhører noget, der hedder Super. Som er en hvid hjort med kæmpe gevir. Der er en hund, der har fået en GPS på, som fortæller dem, hvor de er henne. Den bliver sendt afsted til sidst. Den danner ligesom bagtrop. Det er quarterbacken inden for hundeverdenen. Så ved vi, hvor vi skal gå hen af. Hvor vi skal tage riflerne. Og specielt vores kæmpe shotgun med hen. Jeg tror, de fleste danske jæger vil være skinsyge på den her oplevelse. The dogs the main job. So when they're done, we can go there. The dogs will do the job to find the animal. Hundene bliver sluppet afsted. Så er det jo ellers bare at vente. Tålmodighed. Jeg ejer det ikke. Må jeg lige hakke lidt? Nej, det er mit træ, det her. Ja, du er meget besitterisk med skovting. Jamen, det er et princip. Man skal gøre tingene færdigt. Det er ligesom afbrudt samleje. Der bliver sagt lige hurtigt. Vi laver et bål. Der tænker vi jo igen raske unge, som vi hjælper dig lige med. Vi finder et stort træ. Peter, de har allerede lavet bålet, Peter. Vi kan bidrage med en gren. I did this. Det kan bruges. Sejt, han kører. Hvordan kunne man lave et bål så hurtigt? Jeg kunne ikke engang tage lidt gaskomfur hurtigere end det der. Okay, det er okay hyggeligt, det her. Det er for fedt, mand. Hvem har lavet bål i minus 40 grader? På 6 sekunder. So try this Siberian barbecue. Ja. Det smager godt. Hold kæft, det smager godt. Helt vildt. Jeg gider ikke, de andre skal have noget. Jeg vil have alle hans. Kan vi ikke lige finde en gren og lave vores eget lille arrangement? Jeg tror bare, jeg lader ham styre det. Han har fandme godt styr på det. This is a Siberian barbecue. The forest barbecue. Yeah, for sure. We would like to say something. Yeah. We have to drink for our girlfriends and women and wives who are waiting for us. Esben has a lot of women, so he needs to drink like 10 drinks. The lovely one is only one. Yeah, I know. I'm a monogamous man. He's a fiskal. Don Juan. Ja, præcis. Fantastisk. Nostrovia. Hembränt. Ja, hembrand. Hembränt. Hjemmebrand. Vi står jo midt i maden. Lige pludselig, så bliver der bare råbt. Der er vildsvin. Og igen hurtigere, end vi kan nå at få slugt det her stykke kæmpe bacon, har Sergej taget ladegreb på sin Kalashnikov Hunter Edition. Som projektil ud af en Kalashnikov, så er han bare skudt afsted gennem skoven. Jeg spurtede alt, hvad jeg kunne. Han er for sindssyg, han ikke har handsker noget på. Hvordan kan han løbe så hurtigt? Det forstår jeg. Han vejer 120 kilo. Han løb fra os. Han pissede fra os. Du kunne ikke følge med ham. Hvordan kunne han den anden tage en AK-47 så hurtigt? Han puttede patroner i, mens han løb. Jeg har aldrig set noget. Altså, det var sindssygt. Hvordan helvede kan det? Ham der, ikke? Han kunne nedlægge jægerkorpset på næste middag. Он стоит, подошел и бахнул. Да. Народу много, мы сильно шубушим, кабан от нас уходит. Сейчас кто-то стрельнем, потом подойдем, уже сфотографируем. We are too many people and we are making sound. So the wild swine is scared, so he gets away. We have to be very quiet. Jeg har bare sådan et, jeg har jo ikke nogen orange vest på. Men du har en skør hat. Jo, men jeg kan godt lide en lille vildsvin, jo. Tænk et tv-program, hvor vi blev skudt af nogle andre russere. Hold kæft, hvor gik det hurtigt fra, at de stod og spiste pølser og bacon, til at de lige fik lavet nogle automatvåben og bare pissede afsted. Det var dog sindssygt. Кабан потянул в гору. The wild swine went up to the mountain. Сложно пешком догнать это. If we go, we can try, but I mean, if we go by feet, it will be very way.
Ned igennem det ultimative vildnæs, der er ikke nogen spor. Der er i hvert fald ikke kørt snescooter der før. Igen, Dima, Sergej, drengene, de er ligeglade, de fælder bare træerne og kører videre. Når ned til en flod. Den er frossen. Fuld fart op ad den. X antal kilometer. Kommer til meget stejl klippevæg. Hundene, de gør lidt. Men man kan se, de står højt oppe lige pludselig. Dima skyder afsted. Han smider overtøjet. Og igen, en høg kunne ikke have fløjet derop hurtigere. Der går altså sådan her. Vi har ventet i 3 kvarter nu, fordi der er en jæger ved navn Dima, som er gået heroppe på bjerget. Fordi der var nogle hunde, som begyndte at gø, og GPS-hunden, den var også deroppe. Det viser sig så, at hundene har været vilde med et vildsvin. Vildsvinet har så skræmt en hjort. Der er så et par hunde, der er løbet med hjorten, men ikke nok til at kunne holde den. Så nu er både vildsvinet og hjorten måske stukket af. Vi ved det ikke. Dima er stadig deroppe, men altså jeg vil sige, dine tæer, de giver op på os. Hvor længe har vi været ude nu? Jeg tror herude, der sætter man bare tiden efter, hvornår man ikke kan holde til varmen mere. Så er der kulden, så. Så tror jeg, at den er ved at være mange. Så er klokken mange. Vi skal hjem. Jeg kan ikke holde til det mere. En kæmpe liderkab. Du har jo skudt meget i skoene, at det er mig, der er våbenmanden. Så jeg synes, at du skal have lov at være den, der skyder den, synes jeg. Det vil være mere reelt. Riflen ser også større ud i mine korte arme. Ja, så du tager riflen, så skyder du op. Så får Dima til at skyde den i virkeligheden. Han kommer ned med dyret, forhåbentlig. Og så tager vi hjem i varmen, hjem til den lune hytte. Putin, han har ikke skudt den selv. Nej, han har aldrig skudt den selv. Og det er jo en af pointerne, der tit kommer op fra den kritiske presse, derfra hvor vi kommer. Det er, at mange af de fantastiske bedrifter, han begiver sig i krig med. Det er bare statet. De er iscenesat. Så er det bare noget med at lige sige hurtigt. Der er den. Der er den. Bang! Noget af den stil, ikke? Det gør vi. Jeg tror sgu, vi har dyret her. Store møgdyr. Kan du ramme? Det ved jeg ikke. Fik jeg? Jeg tror sgu ikke, du fik den. Den er sgu heroppe. Kraftedeme. Den er sgu der. Jeg har fandme ramt den. Den er færdig. Kan du have den over skuldrene? Ja, det kan jeg godt. Skal ikke bare have den sådan der? Jo. Så stikker vi. Ja, den skulle her, Ej, det er så smukt. Kig. Hold kæft. Du har skudt den meget død, synes jeg. Ja, men den var også. Vi går Mortens indtræffer hurtigt på vildsvinet. Ja, kæft, du har skudt et dyr. Det har jeg. Ligesom Putin. Jeg fjerner lige mit ansigt fra din muskedon. Det kan være, at vi lige skal bytte side. Slipper du den hjem? Det kan jeg godt. Så bærer jeg riflen. De varer det samme. Ja. Ej, det er heller ikke til, Esben. Det er en tung satan. Det er fordi, det er sådan, den har lidt modvægt nærmest. Hiv. Det er alt det bly, jeg har pumpet den fuld af. Nå, for helvede. Jeg kan kraftigt ikke få den lortegris op. Og så, ja. Så ruller vi. Skal vi bare have den hjem? Der bliver affyret et skud. Et skud. Der er Esben vender tilbage med et vildsvin. Det er matematik. Det er jo sådan, man gør i Rusland. Det er jo sådan, Putin gør. Er det iscenesat? Måske. Men hvad tv er ikke iscenesat? Augmenteret virkelighed kalder vi det. Det er det spritnye.